Jeg skal prøve at være så faglig, som jeg sådan kan her. Moderne vandløbsforvaltning i en tid med forandret afstrømning er min underoverskrift. Og det handler jo om det, som der også står i mit opdrag. Hvordan er sammenhængen mellem fra den vigtige afvanding og hen til vandløbsforvaltningen? Og mit lille udgangspunkt, det er heroppe, det her, det kalder jeg Mandahavet, som jeg også sagde før. Det er dugfrisk, det er fotograferet i uge 42, hvor jeg var en tur i Nordjylland. Og det her, det er altså ikke der, hvor det regnede. Det er et helt andet sted, det regnede over i øst, Vendsyssel, og det her, det er altså over i vest, Vendsyssel, at jeg er. Og jeg snakkede med nogle folk derude, og de sagde, at de kunne godt nok ikke forstå, at de skulle druknes, fordi det var sådan set ikke ved dem, det havde regnet. Men det skulle de alligevel. Prøv at se her. Det her, det er ikke et hav, og det er ikke en sø. Det her, det er en hvedemark. Kan I se hvedeplanterne der? Og jeg tror, jeg ved ikke, om det er en skygge, eller om der er en lille smule hvede, der stikker ovenfor der. Men det der, det er altså hvede. Og lige før, der lærte de, at hvis man overhovedet ikke kan se påvirkningen, så har man mistet 20-25% af udbytte. Jeg ved ikke, hvad I tænker, de der, de har mistet. Det, jeg vil snakke om, det er vandafledningsbehovet kontra vandafledningsevnen, fordi det er nemlig nøglen i denne her problematik. Hvor meget vand kan vi lede væk, og hvor meget vand skal vi lede væk? Vi starter med vandføringsevnen, vandafledningsevnen. Hvor meget vand kan vi fjerne? Og det er nemt, så kommer vi til vandløbslovens paragraf 1, og der er et paragraf 1, stykke 1. Ved denne lov tilstræbes at sikre, at vandløb kan benyttes til afledning af vand, navnlig overfladevand, spildevand og drænvand. Og så var det, der skete det der i 283, at den nye vandløbslov kom, det er denne her, og hvor der kom det her lille tillæg, stykke 2, fastsættelse og gennemførelse af foranstaltninger efter loven, skal ske under hensyntagen til de miljømæssige krav til vandløbskvaliteten. Her står altså ikke noget om, at man skal afveje, eller at man ikke må aflede vandet, eller noget som helst andet. Her står én ting, det er, at når man gør det her, så skal man huske at passe på sit miljø. Det giver god mening, ikke? Så kommer der vandløbslovens paragraf 27, jeg lige viser jer. Der står, vandløb skal vedligeholdes således, at det enkelte vandløbs skikkelse eller vandføringsevne ikke ændres. Vandføringsevne, og i gamle dage, der var der rigtig mange skikkelsesregulativer, og det kan også godt være her i Sønderjylland, I har nogle af dem stadigvæk, og nu er der rigtig mange regulativer, som er det der teoretisk skikkelsesregulativ, hvor det egentlig er vandføringsevnen, man ser på, og derfor så siger de så, jamen vandføringsevnen, den må ikke ændres. Og det betyder, at med udgangspunkt i 1982, så må vandføringsevnen ikke blive bedre, og den må heller ikke blive ringere. Ja, så er vi tilbage ved vores å her, det er Tuse Å hen ved Holbæk. Ham der, han havde regnet ud, sådan her skulle den se ud, for at det der vand, det kunne komme væk. Så det her, det er altså grundlaget for vandføringsevnen. Ingeniøren havde regnet ud, vandløbet skulle være nøjagtigt sådan her, for at fjerne vandet. Og det er så den vandføringsevne, som vi skal sikre og opretholde. Læg mærke til broerne. Nu tager vi noget helt dugfrisk. Det her, det er fra de vandplaner, som kom her den 30. oktober. Helt dugfrisk fra Naturstyrelsen. Om i bilag 7 på side 250 i den vandplan, der gælder om ved mig, der står bilag 7. Jeg har streget rødt under det vigtige, og det kan være, at bogstaverne er lidt små, men der står i hvert fald, Skov og Naturstyrelsen, de har lavet nogle principper i 2007, som man lige kan bruge. Og nu har jeg skrevet det med store bogstaver. Vi kan gå tilbage, hvis I vil kontrollere, om jeg har skrevet rigtigt af. Principper og anbefalinger, som er beskrevet af Skov og Naturstyrelsen 2007. Det kan man være sød og indbygge i vandløbsregulativerne. Grødeskæring undgås, hvor det er muligt. Grødeskæring begrænses så vidt muligt. Omfanget af grødeskæring minimeres generelt. Grødeskæring foretages så vidt muligt med håndkraft, og i alle tilfælde så skånsomt som muligt, osv. osv. Opgravning, sand, mudder foretages kun, hvor der er afvandingshensyn, er absolut nødvendigt. Det er mig, der har lavet det kursiv. Ja. Så det er jo sådan en klar strømpil sendt fra Naturstyrelsen for under en måned siden til alle landets borgere og kommuner. Det står om på side 250, der er ikke så mange, der kommer derom og læser, og der er 23 vandplaner, 7.000 sider i alt, hvis der er nogen, der er interesseret i at læse. Så det står der. Og hvad er det så, der står i den der anbefalinger og principper fra 2007? Jo, der skriver Bjarne Moslund fra Naturstyrelsen i 2007, i det højst målsatte vandløb af målsætning anbefales det at bortskære maksimum en tredjedel, altså maksimum en tredjedel af grøden,
mens det i fiskevandsmålsatte vandløb, det er dem, vi har rigtig mange af, anbefales at bortskære maksimum halvdelen af grøden. B1 og B2, og hvis det var noget karpefiskevand, så var det 2/3. Det vil sige, ingeniøren han havde regnet ud, det er det her hul, der skal til. Og maksimum 1/3 af grøden, jamen det kan jo for eksempel se sådan der ud. Man skal ikke have gået meget længe i skole for at kunne sætte sig ind i, at der kan ikke rende det samme. Kan I se broerne? Der er den ene bro, der er den anden bro, og her er vandløbet, og sådan her er det bygget. Og sådan skal det være for at fjerne vandet. Og sådan her er det forvaltet. Nøjagtigt sådan. Hvor mange år er det imellem de to billeder? Der er i virkeligheden ikke ret længe. Men det, der sker, når man gør sådan her, det er, at herinde, hvordan løber vandet der? Der løber det temmelig langsomt. Og når det så siver temmelig langsomt her, hvad sker der så derinde? Der sker aflejringer. Og så får man opbygget noget mudder, der sætter sig her, og en lille mudderholm, der sætter sig her. Og så til sidst, så løber der ikke. Lige fra en start løber der ikke så meget vand, og på sigt, så løber der slet ikke så meget vand. Nå, Bjarne Moslund, han skriver videre i sin anbefaling. Det anbefales i forbindelse med den kommende revision af vandløbsregulativer, og det er det, kommunerne skal til lige nu. Og udformning af vand- og naturplaner, først og fremmest at undersøge mulighederne for at bringe grødeskæring til ophør. Det er da klar tale. Det er den anbefaling, der ligger ind på Naturstyrelsens hjemmeside, hvis I går ind og læser lige nu. Skov- og Naturstyrelsen, de har også lavet en vejledning i udarbejdelse af vandløbsregulativer, også 2007, og de skriver, følgende forhold tages i betragtning. Så vidt muligt undgå, at vandløbet grødeskæres. Og så noget videre tekst og en anden anbefaling. Generelt at minimere omfanget af grødeskæring. Og en anden tekst. Sikre, at der til stadighed er vandplanter i vandløbet, også når frosten sætter ind om efteråret. Altså lad være med nogensinde at skære vandløbet rent for grøde. Der skal altid være noget dernede. Og det vil sige, at der er i alle tilfælde nogle afstrømningshindringer. Der er i alle tilfælde noget rughed, som holder på vandet. Ja. For mig ser det ud som om, at der mangler en lovhjemmel til, at man administrativt kan lave de her bestemmelser. Det tror jeg, du har. Det ser ud som om, det er administrativt bestemmelser. Det tror jeg, du har ret i. Skov- og Naturstyrelsen skriver videre i deres vejledning til udarbejdelse af vandløbsregulativer. Vandløbsmyndigheden skal aktivt virke for, at de fastsatte mål for vandløbskvaliteten kan opfyldes, altså miljømålene, om at der skal være dejligt at være ørred eller karpe nede i vandløbet. Og så skriver de videre, nu kommer det vigtige, erfaringen viser, at vandløbsmyndigheden kan nå meget langt i at opfylde målene ved at undlade vedligeholdelsesarbejder. Er det klar vejledning, det her? Så når I skal skrive et vandløbsregulativ, så er de her ting, I skal huske at skrive ind i det. Det er det, de skriver her. Bjarne Moslund skriver videre om sin vejledning om grødeskæring. Ændringen, og så er det ikke min parentes, men Moslunds parentes, læs reduktion af grødeskæring, kan betyde, at vandafledningsevnen mindskes i forhold til den vandafledningsevne, som brugerne af vandløbene har fået i medfør af de nugældende regulativer. Det er jo sådan set en ren tilståelsesag, når man skriver sådan, når nu der står i vandløbslovens paragraf 27, at vandafledningsevnen den ikke må ændres. Der står direkte, at man skal vedligeholde sådan, så afledningsevnen ikke ændres. Ja. Jamen, hvad skal kommunalbestyrelsen så holde sig til lovgivning eller anbefaling? Ja. Den diskussion kommer vi til lige, når jeg er færdig med at snakke. Det kommer jeg med et lille diskussionsomlæg, nemlig hvad vil I gøre ved det her? Og herover. Er det ikke sådan, at man lige har indført i den nugældende regering, at man ikke vil benytte sig af reduceret vandløbsvedligeholdelse? Jeg har flere slides. Bjarne Moslund, han siger videre, enhver, der har beskæftiget sig med vandløb, ved, at grøden bremser vandets frie løb og får vandstanden til at stige. Det skriver han direkte i vejledning om grødeskæring. Og hvis der er nogen, der er i tvivl, jamen, så kan I jo bare prøve at klikke her. Prøv at se. Det er et offentligt vandløb, som skal offentligt vedligeholdes. Og der, vi kan godt sige, at der er temmelig meget grøde i det. Og det er jo ikke så meget tvivl om, hvad den der grøde gør. Vandet det kan overhovedet ikke løbe det store fuldstændig om. Nej, det er de tynde. Det er ved Hammel, det der. Men jeg vil da gerne sige, at
at det var der en lokal landmand, der ringede til mig i forgårs og meget, meget gerne ville snakke om noget, der ikke fungerede. Det var ikke lige her i Aabenraa Rådhus, men det er jo ikke mange kilometer herfra. Skov- og Naturstyrelsen skriver videre om udarbejdelse af vandløbsregulativ. Det er jo ikke nogen anklage mod nogen. Det er det dilemma, som I vil opdage, at Naturstyrelsen de giver en vejledning, som gør det lidt vanskeligt. Altså, der må sidde nogle embedsmænd, der skal tænke, hvad fanden skal vi gøre her? Skov- og Naturstyrelsen udarbejdelse af vandløbsregulativer. Regulativet skal søges udformet, så der ikke opstår behov for at iværksætte opgravning. Følgende forhold skal tages i betragtning, at man skal lave en forvaltning, der muliggør variation i vandløbets skikkelse eller vandføringsevne. Altså variation i vandføringsevnen. Der står altså hen i vandløbslovens paragraf 27, at der ikke skal være nogen variation. Man skal fastholde vandføringsevnen. Det her det er det stik modsatte. Der er jo to komponenter i vedligeholdelse. Den ene komponent det er grødeskæring, og den anden det er oprensning. Grødeskæring det er, at man fjerner plads, og oprensning det er, at man fjerner sediment. Den er I med på? Og det er de to, der sikrer, at vandet kan løbe. Grøden den virker ved vandets strømning. Jo flere planter, der står dernede, jo langsommere løber vandet, og jo langsommere det løber, jo højere står det. Hvis det er den samme vandmængde, der skal forbi, og der er rigtig meget grøde, så kan det bare løbe rigtig langsomt. Og det er den ene ting, og den anden ting, det er sedimentet. Hvis der ligger sediment på bunden, jamen når bunden kommer højere op, så kommer vandet selvfølgelig også højere op. Hvis der ligger sediment ude i siderne, jamen så er der ikke lige så stort et hul, vandet kan løbe i, så står det også noget højere. Så nu er vi kommet hen til oprensningen. Måske er det ikke så mærkeligt, det der mandehav alligevel. Altså, måske er der en forklaring. Ja, DMU de har redegjort for, hvordan det går til. Carl Hoffmann og hans kompagnoner skrev i 2005 en redegørelse. Mange vandløb har i dag en unaturlig stor vandføringsevne, hvilket betyder, at de hurtigt kan lede overskudsnedbør væk fra oplandet. Ja, lige præcis. Det er jo det, vi har anlagt dem til. Det er det, vi gerne vil, og det er også det, der står i vandløbslovens paragraf 1, stykke 1. Jubi, det er lige det, vi gerne vil. Hvis ikke det var sådan, så boede vi i en sump. Så skriver Skov- og Naturstyrelsen. Der kan ikke forlods anvises en optimal grødeskæringsmetode. Der er generelt positive erfaringer med strømrendeskæring. Og så skriver Hoffmann om det. Nedsættelse af vandløbets vandføringsevne, og dermed en øget grundvandstand på arealerne tæt på vandløbet, det er altså det, der ikke var så godt for en hel masse ting, det kan opnås alene ved at ændre vandløbsvedligeholdelsen. Det kan for eksempel ske ved udelukkende at bortskære grøden i en strømrende, frem for at fjerne al grøden i vandløbet. Okay, vi har positive erfaringer med strømrendeskæring, og det er også det, man gør alle vegne, og man skulle kun bortskære en tredjedel i de allerfineste vandløb, og højst halvdelen i de næstfineste, altså dem, vi har mange af. Og det er sådan, at man nedsætter vandløbets vandføringsevne. Herved nedsættes, det er sådan en, det kunne ikke være på et slide, det er derfor, jeg har sat prikker. Det er den samme sætning, der fortsætter prikker, og ikke noget endegåseøjne der. Herved nedsættes vandføringsevnen på grund af de tilbageværende planters modstand mod vandets strømning, og der skabes mulighed for en hurtig sedimenttilvækst i bredzonerne med tilbageværende grøde. Altså derude, hvor grøden står, der vokser der noget plader op. Vandløbet kan dermed hurtigt indsnævres. Ja, og på sigt vil dette også medvirke til at øge oversvømmelsesfrekvensen. Okay, man gør det sådan der. Så indsnæver man afstrømningsmulighederne og indsnæver profilet. Der kommer plader herude. Her kan vi se en opmåling. Her har nogen været ude og måle. Jeg kan ikke huske, hvem der har målt her. Ude i Lundeå, op på Nordfyn. Det her det er det skikkelsesregulativ. Det er det oprindelige regulativ. De der prikker. Prik, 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 prik. Kan I se den streg? Og det er fra, så er der det gældende regulativdimensioner i 2006, og så er det opmålt af Orbicon i 2011, og det er den sorte streg med jord nedenunder. Og prøv at se en pladerklat, der ligger her. Og den her å, den er bygget til, den skulle være 7 meter bred, og så står der i regulativet, at man skal skære en strømrende på 4 meter, og så har man også et vandløb, der er 4 meter bredt. Og et vandløb, der er 4 meter bredt, jamen der kan simpelthen bare ikke løbe det samme vand. Det er ikke stor matematik. Hvis man er i tvivl, så tager man bare et sugerør, og så holder man sig for næsen, så prøver man at trække vejret igennem sugerøret. Og det går meget godt. Og så tager man bare et mindre et, og så prøver man igen.
og I skal bare tage sådan en sugerør. Hvis I er tvivl om, om det kan rende det samme igennem i et mindre hul, så laver I bare et mindre hul og ser. Det kan da ikke. Hoffmann, han fortsætter. Afhænger. Det der effekten, den afhænger af de lokale topografiske forhold og de foranstaltninger, som iværksættes for at fremtvinge oversvømmelserne. Ændret vandløbsvedligeholdelse. Det vil sige, ændret vandløbsvedligeholdelse, det er en foranstaltning, man sætter i værk for at fremtvinge en oversvømmelse. Og videre skriver Hoffmann, for at nå dette mål, det er mål om at få noget bedre miljø eller få nogle oversvømmelser, så vil de primære indgreb være i vandløbet være at mindske vandføringsevnen gennem forskellige tiltag. De to vigtigste er indsnævring af vandløbsprofilet og hævning af vandløbsbunden, og dette kan ske gennem egentlig restaureringsindgreb, altså ved at hælde noget grus ud, så man kan få bunden op, eller gennem ophør med eller ændret vandløbsvedligeholdelse. Det vil sige, at hvis ikke man vedligeholder i det der vandløb, så kommer det helt af sig selv. Det er det der plader, der aflejres. Der kommer bare mere og mere, indtil vandløbet har opnået sin naturlige tilstand, som på områder med forholdsvis flad topografi eller forholdsvis lidt vand, er, at der er vådt. Masser af sump. Skov- og Naturstyrelsen, de skrev i deres virkemiddelkatalog på et tidspunkt, ophør eller reduceret vandløbsvedligeholdelse vil være en lempelig måde at fremtvinge en ændring af afvandingsevnen på de vandløbsnære arealer. På sigt vil vandløbet falde tilbage til sin naturlige dynamik med jævnlige oversvømmelser. Det var sådan et tidligt virkemiddelkatalog, så var der nogen, som rakte fingeren op og sagde noget, og så er det der fjernet fra nettet, og teksten er også fjernet fra deres virkemiddelkatalog. Nu skriver man ikke det der mere. Men det er altså en lempelig måde at få sig noget gratis jord, der er blevet til noget andet end landbrugsjord i hvert fald. Konklusionen er, at det der, det er altså ikke nogen tilfældighed. Det er resultatet af et langt, sejt træk. Hvis man er i tvivl, om det er rigtigt, så kan man se, så er lavet, der sidder sådan nogle lokker nede i vandløbene, og der kan man se, hvor vandet står. Og nu er vi oppe i Åmose Å, der har at vandløbslag, der er temmelig fremmeligt, det var nok de første i Danmark, Holbæk Ålav, de bad en hydrolog om at lave sådan en sammenstilling med en tabel her, og det der er ud af her, det er hvor meget vand løber der, liter i sekundet, 2500 liter i sekundet og 1000 liter i sekundet. Så det her det er en dag, hvor det ikke løber så meget vand, og det her det er en dag, hvor der løber meget vand i vandløbet. Og det her det er kurver over ved denne her afstrømning, hvad sagde lokkeren så, hvor højt stod vandet? Og så er vi i 1981, der stod vandet hernede. Det er højder heroppe af, kan I se det? 20 cm mellem hver streg. 25,4, 25,6, så der er 20 cm mellem stregerne her. Og i 1981, der var vandet hernede. Og i 1990, så var det her. Og i 2010, så er det heroppe i de brune klatter. Og det vil sige, at ved store afstrømninger, 20, 40, 60, 60 cm mere vand. Vandløbslovens paragraf 1, stykke 1. Vandløbslovens paragraf 27, vandløbene skal vedligeholdes, så vandafledningsevnen ikke ændres. Nå, ja, det står lige der. Vandløbslovens paragraf 27, det var for, at jeg skulle huske at sige det nu, men det har jeg så sagt. Og så kom det der næste tilståelse, Skov- og Naturstyrelsens vejledning om udarbejdelse af vandløbsregulativer 2007. De beregnede kontrolvandspejler er ikke nødvendigvis genkendelige i vandløbet, da beregningen er teoretisk. Der står det direkte at læse. Hvad synes I? Hvis nu man er druknet, altså nu står bunden derude og er druknet, hvis det er en bunde, eller skovejeren, eller ham med huset, han står og druknet, og så rækker han fingeren op og siger, jeg klager. Hvad skal jeg gøre? Jeg klager til kommunen, klager over vandløbsforvaltningen. Så klager man til kommunen, og så siger kommunen, så må vi have tjekket, om vi har overholdt reglerne, og så beder de om beregning, og så får de en beregning, der viser, at de har overholdt reglerne. Og så står manden stadig og drukne, og så siger han, hvad skal jeg så nu gøre? Så står der i anvisningen, så kan du klage over afgørelsen til Natur- og Miljøklagenævnet. Så klager man til Natur- og Miljøklagenævnet, og så sender kommunen sin afgørelse om, at det er godt nok, sammen med ingeniørfirmaets redegørelse for, at det er godt nok. Og de har lavet en kontrolberegning efter opskriften. Problemet er bare, at kontrolberegningen den er jo teoretisk, og den viser ikke virkeligheden. Og vi er altså nødt til at have fat i virkeligheden. Ja, der. Ja, det er ikke fordi, jeg synes, det er et rigtig godt oplæg, du kom med, men det kunne have men rigtig godt, hvis du kunne have kvalitetssikret den forrige slide, lige gå tilbage til den også halvår.
Men hvad siger du? Hvis du kvalitetssikrer den ved at skrive nedbørsmængde hver år, det går vi nu så praktisk i forhold til... Nej, nedbørsmængde er totalt ligegyldigt. Det her det er en dag, hvor det ikke regner. Og det her det er en dag, hvor der regner meget. Det er samme afstrømningsmængde. Her skal rende 500 liter i sekundet forbi, og her render 500 liter i sekundet. Og der står vandet i 25,25 cm. Altså 25 meter og 25 cm over havoverfladen er vandspejlshøjden på det sted her i Åmosen. Ikke? Og ved de samme 500 liter i sekundet, altså samme nedbørsmængde, der står det bare de der år senere i 2010 i stedet for 81, 30 år senere, der står det ved den lille nedbørsmængde 40 cm højere på det samme sted. Og her har du den store nedbørsmængde. Det er stadigvæk samme nedbørsmængde. Her regner det. Det har regnet, så der er en afstrømning på 3500 liter. Ikke? Og der har du så i 81 og i 2010 60 cm mere vand. Det er nøjagtigt samme vandmængde. Ja, og så var der et spørgsmål mere. Ja. Men nu har jeg ringet til kommunen mange gange, og det går frem og tilbage. Ja. Så kan man lige så godt ringe til et autoriseret firma. Selv dem der om vandløbet, og så får de kort målt. Og så sker der noget. Og for os, der skete det, da vi gjorde det, så havde jeg slået kommunen. Så sendte de deres eget hold ud i målt, og det viste der jo på. Vi har 40 målinger med de 38 jo op til en anden. Ja. Ja. Og det er fordi, der findes to slags vandløb i vores kongerige. Nogen, der kan erodere, og der kan man kigge den anden vej. Og så findes der nogen, der ikke kan erodere, og dem er der rigtig, rigtig mange af. Det er fordi, kongeriget Danmark er så fladt. Det er langt de fleste. Og de kan kun være der, fordi man holder dem gravet. Og der skal man fjerne slam, og man skal fjerne mere slam. Og det er heller ikke noget problem, fordi slam, det er ikke spor godt for miljø. Så det er sådan set bare at få det gravet op. Ja, det har de jo. Det er bare at... Det er bare at kunne bevise, at... Ja. Ja, altså problemet, det er lige der. Problemet, det er lige der, at kommunen kan få lavet deres teoretiske beregning, hvor de viser, at det er godt nok, selvom man står i virkeligheden og er druknet. Og derfor så skal vi have arrangeret en ny forvaltning, hvor man forholder sig til faktum, i stedet for at forholde sig til en teoretisk beregning, der ikke er retvisende. Det er... Min optik, ganske simpel logik, og der var et spørgsmål her. Ja, og hvad er det så lige, vi kan gøre? Altså, ja. Jeg vender lige lidt tilbage til det der med selvrensende eller selveroderende, som du kalder det. Ja. I forhold til grødevækst, fordi vi er jo, må vi bare erkende i den situation, at temperaturen er stigen, og grødevæksten er mere eksplosiv hen over sommeren. Og det er også... Altså, det kræver jo noget så at holde sådan et vandløb selvrensende. Og så kommer mit spørgsmål. Ligger der nogle forsøg eller beregninger på, hvornår er det mest hensigtsmæssigt at skære grøden for at bevare den selvrensende effekt, der er i et vandløb? Nej, der ligger nogle tanker om grødeskæring. Det kan jeg godt lige redegøre for. Jeg samler lige op på de andre spørgsmål, du siger. Grøde er jo ikke bare grøde. Hvis det eksempelvis er pindsvineknop, det accelererer på de varmeste dage, der gror der så op til 15 cm ja. I døgnet. Ja. Og det er ikke lige meget, hvordan pindsvineknop bliver skåret af i forhold til andre slags grøder. Nej. Og så var der et spørgsmål mere herover. Nå. Ja. Og lige op til... Ja. Du snakkede om, at den her er brændomlingsævne. Ja. Nu har jeg været med i en sag, og nu skal jeg nok lade mig at sige, at det var tøjt på kommunen. Ja, det så jeg godt kommentere, det var det gamle regulativ. Ja. Det så jeg, at der skulle være 2 meter om træ og 70 cm skulle bund ved. Ja. Og så har vi det med vandafslagningsevne. Ja. Så laver man en måling, der måske viser det her til. Ja. Og så er posteren jo, at vandafslagningsevne er opretholdt. Ja. Selv om man burde måske lidt kredse med det høje. Ja. Og det er ikke vandløb, det har en fald på halv meter, ja. En kilometer. Ja. Og den er kørt i naturklæring, og den er kørt i landsystem, ja. Og den blev tabt af lodsejeren. Ja, den blev tabt af lodsejeren? Ja. Ja. Og det kender så jeg godt. Og hvad gør vi med sådan noget? Ja, vi snakker lidt med Folketinget jo. Det er jo det sted, man snakker om det her. Det kender jeg godt. Det kender jeg rigtig, rigtig godt. Vi lader lige den ene halvdel tid, så vi kan vende tilbage til det. Det er klart, at nogle gange, når der er meget vand, og vi kan også lige tage den færdig med det samme. Nogle gange, når der er meget vand, så vil vandspejlet i det oprindelige profil være her,
og når der ikke er så meget vand, så vil vandspejlet måske være her. Og det er klart, at i det nye profil, som er kommet, som heroppe i himlen har et større tværsnit, det er bredere, jamen, når der er meget vand, så kan der være noget mere vand her i bredden. Men det er lige så klart, at når der ikke er så meget vand, det kan der aldrig komme derned. Det kan ikke lade sig gøre. Og det er typisk sådan, at et gammeldags vandløb, der fungerer godt til vandafledning, det har en bund, der går sådan. Og det er typisk sådan, at et vandløb, der har udviklet sig naturligt hen over tid, det har en bund, der går sådan. Og det er altså nødvendigvis sådan, at hvis man nu får lavet kontrolmålinger og kommer til at måle her og her ved en fejl eller ved en tilfældighed, så er det jo ikke så repræsentativt. Så kan man komme til et forkert resultat. Men det er også sådan, at så længe vi har de der bakker, så er det altså temmelig styrende for, hvor vi har vandet hen. Med hensyn til det andet spørgsmål, det var det der med den der forfærdelige aggressive grøde. Og jeg vil godt sige, at derhjemme, der har mange af os jo en græsplæne, og så om tirsdagen, så kører man ud og slår den, fordi sådan det er jo så langt. Så kører man ud og slår, og så er det der væk. Og så om fredagen, for det skal være pænt til weekend, så er det kommet til at se sådan det ud igen, så kører man god hjælp med ud og slår en gang til. Og det er fuldstændig vedvarende, man kan bare slå og slå og slå. Og når man laver grøde op, rensning eller skæring, grødeskæring, så er en moderne grødeskæring, der er det sådan set temmelig velbeskrevet, at man må ikke skære i bund. Og det vil sige, at hernede, der har vi noget plader nede på bunden måske, og hernede, der har vi så noget pinsvineknop, der står her. Og så kommer man ud og laver en grødeskæring. Og så kører, der går to dernede, det er typisk sådan to litauer eller to polakker, man har til det, ikke også? Og så går de hernede, og den ene, han går enten med en stil hækkeklipper, eller også så går han med en le, og så klipper han det af, og han skal lige klippe det under vandspejlet, så der ikke er nogen, der kan se stubberne. Og så den anden, han går så og forker det op, ikke også? Og så går der, som det bliver sagt hernede, så går der ganske, ganske kort, og så står de her pindsvindeknop her igen. Og det har totalt ingen formål at gå og skære sådan nogle pindsvindeknop. Det er fuldstændig spild af samfundets penge. Men det står jo i regulativerne. Senest den 20. maj og senest den 20. september, der skal være skåret grøde. Det står bare, eller en eller anden dato, ikke? Der er to terminer. Forårsskæring og efterårsskæring. Det er der rigtig mange steder. Og så går man ud og gør det troligt, og så går det en uge, så er det hele grødet til igen. Totalt formålsløst. Og det er man selvfølgelig nødt til at forholde sig til, at sige, er det egentlig rigtig klogt? Er det klogt at bruge de der penge på, at han går rundt der og skærer hovedet det der pindsvineknop, så det kan se lige sådan ud om nu? Nej, man kan gøre noget andet. Og hvis jeg skal give eksempler på, hvad man kunne gøre andet, så hvis det var mig, der var med et sted, hvor der var pindsvineknop, så tror jeg, jeg ville tage det der pindsvineknop med rod og det hele, så ville lægge det derop. Så er der ikke mere pindsvineknop. Det var en mulighed. Og en anden mulighed, det var at plante et træ her. Der er nogen, der siger, at det skal være en hjemmehørende art. Altså, de fremmede arter, de skygger også rigtig godt ær, som en amerikaner, den skygger rigtig godt. Og den hjemmehørende, der er lige sådan, den hedder spidsløn, den skygger rigtig, rigtig godt. Man kan også plante rødel, som jo er naturlig hjemmehørende ved vandløbene, og det kan man også plante her. Og hvis man planter, det er ligegyldigt, hvad det er, bare det er noget, der skygger. Hvis det er mindre vandløb, jamen, så kan man skygge rigtig meget grøde væk, og det er rigtig, rigtig fint. Og det er sådan, at der er rigtig meget grøde i vandløbene, og der er rigtig meget mere, end der burde være. Og det har Torben Larsen også skrevet om, der er alt for meget grøde i vandløbene, og han har også skrevet, tag nu og plant noget skyggegivende beplantning. Det er ham, vandløbsmanden op på Aalborg Universitet. Ja, rimelig dygtig fyr. Ja? I forbindelse med, at du viste os det der indledning i, hvad der stod i den første forbudsparagraf i vandløbsloven, der stod det også, at det var konstrueret til at aflede spildevand. Ja. Når vi nu ikke kan få den der opmåling igennem med at få erstatning for de afgrøder, vi taber, når kommunen kvæg det, at der ikke er vedligeholdt, så lægger det spildevand ud på vores marker, kan vi så få en erstatning for det? Så kommer alle de der giftstoffer osv. ud på marken. Er det så en måde at få erstatning på det, i stedet for hvis opmålingssystemet ikke fungerer? Nu står der jo der, at det, man lægger til grund, det er en ikke retvisende beregning, ikke også? Og så længe man lægger en ikke retvisende beregning til grund for at dokumentere, at I ikke har nogen ret, så får du hverken ret i, at det er deres spildevand, eller det er deres skyld, spildevand der er der eller noget andet. Så det starter, efter min opfattelse, et andet sted. Det starter, så vidt jeg kan vurdere, på et politisk niveau, hvor man er nødt til på politisk hold at sige, at vi ønsker os en retvisende sammenhæng mellem det, man går og gør, og virkeligheden. Vi kan ikke have, at man kontrollerer, om vandløbene de virker godt nok,
ved en beregning, der ikke er retvisende. Ja. Det står jo, at vandløbets evne skal bevares, og skikkelsen skal bevares. Vandløbets skikkelse. Enten eller, ja. Hvad vil det sige? Hvis der står et træ, der udvikler sig, det bliver stort, og vandløbet det begynder at dreje udenom, og det tager noget jord ind, det bliver lidt smallere og lidt højere. Og så har man også indført et andet begreb, der hedder, at vandløbet skal dynamik. Det er ikke, det står ikke i vores regulativ, men hvis man kommer lidt længere op i vandplanen og så videre, så snakker man om dynamik og slyngninger. Ja. Ja. Og det er fordi, at man i Danmark ikke vil skelne mellem naturlige vandløb og vandafledningsvandløb. Man vil have, at det hele det skal være naturligt. Og fordi man vil det, så vil man også have, at det hele skal udvikle sig naturligt. Og så vil man have dynamik og ting. Men det er rigtigt, at der er rigtig mange regulativer, der er lavet sådan, at hvis enten der er træ, der står og gror her, og der bliver vokser noget ud her, men det kan også bare være noget grøde, der stiller sig her, og så bliver der en ø her, det hedder en brinkfod, helt nøjagtigt, sådan en klat plader, der sætter sig der i kanten. Det er meget, meget almindeligt, at der udvikles brinkfoder. Jamen, hvis der gør det, hvis så vandløbet bliver, og der kommer noget plader hernede på bunden, jamen, hvis så vandløbet det bliver bredere heroppe, så kan man regne ud med sin teoretiske beregning, at vandføringsevnen den er den samme, og helt tilsvarende, hvis vandløbet det bliver smallere, her var den oprindelige bund, men det så bliver dybere, det gør de nu næsten aldrig, det har jeg ikke mødt ret mange gange, så kan man også påstå, at vandføringsevnen er den samme, altså hvis det oprindeligt var sådan her, og så bliver det så smalt, og så smalt, og så dybt i stedet for den bund. Så kan vandføringsevnen ifølge beregningerne også være det samme. Men man skal heller ikke bevare skikkelsen, man skal enten bevare skikkelsen eller vandføringsevnen. Der står enten eller. Ja. Men problemet er, at hvis vandløbet det ser sådan der ud på nogle steder, og det ser sådan der ud et andet sted, så virker det bare ikke i det virkelige liv. Der står også det teoretisk beregning, ikke? Vi prøver lige at køre lidt videre. Det jeg ender med at konkludere, det er, at det her det er altså en tilstræbt virkelighed. Det er ikke nogen tilfældighed, det der, det er sket. Det er helt i overensstemmelse med forventningerne. Man har gennemført en hel masse ting, som nedsætter vandføringsevnen, og så bliver det bare mere vådt. Ja, ham der, han er så heldig, det er også en vedmark i øvrigt, men han får også lidt vand ind af bagdøren i svinestallen der, så kan han da lære det, kan han. Mandehavet. Det var den ene del. Den bliver en lang snak, hva'? Det ene, det var vandafledningsevnen, og så kom vi til vandafledningsbehovet. Det er heldigvis en lille smule kortere. Danmarks nedbør, det stiger og stiger, som I kan se der. Gennemsnitsnedbøren fra man begyndte at registrere, og til 2020, det er steget, kan I se, 650, så 630-40 stykker må ligge her, ikke? Og I kan se 750 der, så det må være en 770 mm eller sådan noget. Så er det sådan, at dengang vi havde 640 mm nedbør, så regnede man med, at man har altid regnet med 250 mm. Det er ikke alt det vand, der falder ned, som skal afstrømme. Noget af vandet, det fordamper. Det er ligesom vi vander plotteplanterne, jamen så vander vi også majsmarkerne og hvedemarkerne og skoven, og det vand, det skal ikke afstrømme, det fordamper. Og der er også noget vand, der siver ned til grundvandsdannelse. Så afstrømning, det regner man traditionelt, når man er hydrolog og sidder og regner på, hvordan man skal dimensionere vandløb, så har man regnet med 250 mm, og det er i grund i hovedtræk, det der står der. Når så nedbøren stiger fra 640 til 770 mm, og hvis vi siger alt andet lige, fordampning er den samme, hvad sker der så med afstrømning? Jamen så bliver afstrømningen bare en halv gang større. Når nu har en temperaturstigning, så var fordampningen også. Ja, jeg sagde også alt andet lige. Det er sikkert ikke helt alt andet lige, men det er trods alt sådan, at i det der lille notat, I fik fra Tilbæk, der refererer Tilbæk til en kilde her, 2, og det er Geus. Geus siger, at alene forskellen i klima mellem 61-90 og 21-50 bevirker, ifølge Geus, at man i Sydøstdanmark typisk må forvente stigninger i års maksafstrømninger, f.eks. 100 cm, på mere end 50%. Og så det var klimaforandringens del, det var det, der står herned til, altså 50% mere vand på grund af klimaforandringen. Større urbanisering, og det var der en, der sagde urbanisering herhenne, det var alt det asfalt deroppe. Større urbanisering fører til større og mere direkte afledning af vand,
Altså for det første, så kommer det. Der bliver ikke suget noget op i jorden. Jorden er jo en fantastisk svamp, der kan suge rigtig meget vand. Men det, der falder på noget asfalt eller på en tagflade, det kommer, eller på motorvejen, det kommer altså lige ud i vandløbet. Sådan. Ja. Og spildevandsanlæg, befæstede arealer, det giver mere afledning, direkte afledning til vandløb, hvilket også bidrager til øget afstrømningsmængder. Og der har været nogen i vandløbsforum sammenhæng, der har undersøgt det her nøjere, også en geoskilde, men jeg har det fra vandløbsforum, hvor det er blevet slæbt ind, at samlet vandafledningsbehov, klimaforandringer og øget urbanisering tilsammen, det er altså, at vi skal gange det, vi traditionelt har dimensioneret efter, med en faktor 1,5 til 1,8. Det vil sige, at der skal rende mellem 1,5 og 1,8 gange mere vand i vandløbet. Og Carsten Tilbæk, han skriver i det der lille notat, jeg har fået, der er en klar konflikt mellem på den ene side et stigende vandafledningsbehov, afvandingsbehov, og på den anden side en forvaltning eller indsatskrav, der kan føre til nedsat vandføringsevne i vandløbet. Det er jo rimelig klar tale. Ikke? Nu ved jeg ikke noget om, om de der de udvikler sådan, som jeg har tegnet dem. Jeg har bare tegnet det for at illustrere det. Der var en gang, nemlig inden 1982, der var det sådan, at vandafledningsevnen og vandføringsevnen, det passede sammen, fordi det havde man øvet sig i siden 1860, hvor man begyndte at grave, så havde man øvet sig i at få det der lavet, så det nøjagtigt passer. Og så kom der en ny vandløbslov. Man havde fået drænet afvandet hele Danmark, så det var rigtig godt. Og så var det blevet lidt fy, det der, fordi man også havde tænkt på, at man skulle indvinde det der hav ud til Samsø, så det var rigtig fy. Så ville man ikke snakke så meget mere om dræning. Og til gengæld så begyndte man at snakke om, at man måtte hellere lade noget grøde stå, mindst to tredjedel, for eksempel, ikke også? Og det, der sker, det er, at vandføringsevnen siden 82, den er bare lige så stille kørt nedad, og det kan være, at den kører sådan, og det kan være, at den kører sådan, og jeg ved det ikke, men nedad, det kører den i hvert fald, det ved jeg med sikkerhed. Og samtidig så er vandafledningsbehovet, det er altså et, der kører opad. Og det er klart, at hvis man havde et udgangspunkt om, at det lige nøjagtigt passede, her har vi en vej, og der kan køre 1000 biler i timen, og der kører 1000 biler i timen, det passer nøjagtigt. Og så gør vi det, at vi graver, det er en tosporet vej i hver retning, ikke? Så graver vi det ene spor af, samtidig med, at vi sætter 2.000 biler på. Det er det, vi gør her, og det dur selvfølgelig. Så det var altså slet ikke nogen tilfældighed, det der. Men det er ikke, fordi vor herre har hældt meget vand på, det er fordi, der er to ting, der ikke passer sammen, og vi ikke agerer på det. Det er konsekvensen. Og så har Danske Vandløb kontaktet DHI, de er verdensanerkendte. Når man sidder om i Bangladesh og skal planlægge noget vandløb, så ringer man lige ind til DHI ind i København, så siger man, kan ikke lige fortælle os, hvordan vi skal gøre. Og det gør DHI, så ringer vi ind til DHI, og så sagde agrohydrolog Robert Nødebo Poulsen i 2012, da han blev spurgt, i Danmark der kan ikke forekomme vandmængder, som ikke kan afledes uden oversvømmelser. Det var fordi Ida Augen, hun havde sagt fra en talerstol nede i Korsør, at det der med at lave vandløb større, så vandet kunne komme væk, det var ikke en farbar vej. Det hjalp ingen, det kunne man ikke. Og så sagde Danske Vandløb, kan det nu virkelig passe? Og så spurgte Danske Vandløb Robert Nødebo, og så sagde han, i Danmark forekommer ikke vandmængder, der ikke kan afledes uden oversvømmelser, så længe man er over havniveau. Det var fordi, nogle gange så bliver det vådt ind i Holstebro, og det kan de så sige, at det vand det skal ligge på lager uden for Holstebro, ude hos bønderne. Og så siger bønderne, vi ikke så gerne have det på lager. Det var ligesom anledningen. Og det var derfor, der blev sagt, når vi er over havniveau. Så Randers skal muligvis drukke en gang imellem, men Holstebro skal altså ikke. Det er alene et spørgsmål om dimensionering, men det er et politisk spørgsmål. Det var den forklaring, vi fik. Så er det bare, hvordan er det med politikken? Og der er aftale om vækstplan for fødevare. Det var der nogen, der spurgte til her tidligere. Jeg sagde, at jeg har flere slides. Og her er det med rød streg under. Aftaleparterne er enige om. Kan I alle sammen se det? Jeg har det i større skrift her. Kan I tydeligt se det? Okay. Aftaleparterne er enige om, at ændret vandløbsvedligeholdelse i form af reduceret grødeskæring ikke indgår i kataloget, da det er meget vanskeligt at afgrænse de erhvervsøkonomiske konsekvenser. Derudover skal tilstræbes at undgå, at vandløbsrestaurering gennemføres omkostningseffektivt. Det er fordi, der var to virkemidler, nemlig ændret vandløbsvedligeholdelse og restaurering. Og nu forsvinder det ene virkemiddel, altså ændret vandløbsvedligeholdelse. Det vil man ikke have, for man kan ikke overskue, hvad der sker. Men så holder man dog fast i den anden del, nemlig vandløbsrestaurering. Så skriver man, at vandløbsrestaurering skal gennemføres omkostningseffektivt.
Herunder skal man undgå utilsigtede oversvømmelser og forsumpning af større landbrugsarealer. Og jeg har bare skrevet det vigtige, det har jeg skrevet op med store bogstaver, det er ligegyldigt nu, I kunne læse det. Ja. Så mit synspunkt, det er selvfølgelig, og nu bliver jeg så politisk, nu har jeg nemlig lige redegjort for, hvordan politikken var, at Folketinget, de er jo kommet med en temmelig klar udmelding. Det har taget 4-5 år at få forklaret dem det, men nu har de da lært det, og den der vækstplan fødevare, den der, det er et skærmprint, det der. Vækstplan fødevare, det er jo ikke regeringen, der har besluttet, det er Folketinget, der er enige om. Jeg tror, Enhedslisten, de vil helst være udenfor. Men ellers så er det jo sådan set Folketinget, der er enige om, at det her, det vil vi. Og Folketinget er enige om, at man kan ikke overskue de erhvervsøkonomiske konsekvenser af ændret vedligeholdelse. Og hvad har jeg brugt de sidste 3 kvarter på at forklare jer? At Naturstyrelsen, de siden 2007 i hvert fald, meget tydeligt har skrevet ud, at man skal lave noget ændret vedligeholdelse. Og sidste gang, de gjorde det, det var den 30. oktober, da jeg skrev det. Nu skal I lige huske det, hvis I har glemt det. Bilag 7. Hvad siger du? Jeg siger, de må jo rette efter politikken. Ja, indtil videre, så tænker jeg jo, at når Naturstyrelsen skriver det der 30. i 10. efter at Vækstplan Fødevare er kommet den 2. april, så må det være, fordi de er ikke helt nået til at rette efter politikken endnu. Så, hvordan påvirker vandløbsforvaltningen vandføringsevnen? Ja. Altså jeg har nogle gange snakket med politikere eller med forvaltningen omkring det her urbanisering befæstede industriarealer. Og de siger jo, at problemet er helt elimineret, fordi de laver forsikringsplaceringer. Ja. Det er det, at når man giver en udledningstilladelse. Nu tager vi lige sådan et godt industrikvarter. Sådan et kinesisk skidt, ligesom I har heroppe ved motorvejen, når vi skal lige til, og den der med alle lastbilerne, når vi skal ned i Tyskland. Ikke? Og så vil ham her have noget asfalt, og så siger de, okay, du kan få noget asfalt, og så siger han, så vil gerne have en udledningstilladelse, så siger de ja, og du laver lige et forsinkelsesbassin, ja, og du må udlede sådan der. Og så kommer ham der dagen efter, og så siger han, vil også gerne, og ja, og du får også en udledningstilladelse. Og så kommer ham der, og så får han også en tilladelse. Og så kommer der et renseanlæg, og de skal også af med deres vand, og de må have en lidt større tilladelse. Og det er ikke nogen regel om, at man skal pulje noget af det der. Man forsinker det, men man forsinker det altså ikke til noget, der er til nogen redelighed. Det er jo selvfølgelig bedre, end hvis man ikke forsinker det. Men det er bare slet ikke godt nok. For der er ikke nogen regel om, at man skal sige, jamen, vi har jo lige givet en tilladelse til en mand, som udleder, ligesom om han ejede 4 herregård. Og nu giver vi så en tilladelse til ham der ved siden af. Der skal man ikke sige, jamen, oh, vi gav lige til ham der. Det skal man ikke. Og hvis du går hen og sådan en vandløb, hvor der virkelig er noget belastning på, så kan der bare ligge rigtig mange udledningstilladelser skulder ved skulder. Ja? Men en parcelhus, og jeg ønsker at have 700 kvadratmeter terrasse, skal der ikke have en parcel? Nej. Hvis man tog helt boligkvarteret, ja. Og det er et kæmpe problem, at alt det der befæstes. Der er rigtig, rigtig meget vand, der bliver udledt, uanset der er forsinkelse, hvad der er. De siger op ved Værebro, der har været op en gang og snakket med dem, og de siger, når det virkelig regner inde i København, så var det lige 3 kvarter, så stiger vandet ud i Værebro, helt ude midt på Sjælland. Og så stiger det mere. Hvad siger du? Ja, nogle gange stiger det mere. Ja. Ja. Hvordan påvirker klimaforandringer og urbanisering vandafledningsbehovet? Så det er jo de der 2 åbne spørgsmål, som jeg håber, det har været klart. Det, jeg har sagt, har det været klart? Ja, meget klart. Så siger jeg, hvad vil Folketinget? Så er vi der nået så langt, at Folketinget har fået en holdning til det. Og så siger jeg, hvad vil du som kommunalpolitiker? Ja, der tror, der var et spørgsmål lige. Ja. Jamen, det kan også være svar på det sidste dernede. Vi kommer jo ikke til et møde med landmænd, hvor der ikke er fokus på vandløb og med grødeskæring. Og du har givet en del af forklaringen, i hvert fald på vandløb. Ja. Men jeg føler ikke, vi har helt svar på, hvordan er det, vi kan gøre noget ved det grødeskæring. Hvordan er det mest effektivt? Hvordan skal vi håndtere det? Ja. Har du et notat, der handler om grødeskæring, ligesom du har de andre notater? Fordi jeg er jo ikke vild med, at jeg skal bruge nogle penge til noget, der er omsonst. Og jeg er da heller ikke vild med at få nogen fra Litauen eller et andet sted til at lave noget, der ikke kan betale sig. Hej. Så derfor skal vi have fokus på, hvad vi kan gøre noget ved. Ja. Hvad er det, vi kan agere?
Er der noget forsøg, noget om, hvilke år, hvilke vækstbetingelser, kan man godt sige, at der kommer mere grødeskæring? Kan vi være på forkant? Altså det, man selv kan jagtage, det er jo, hvis du har et vandløb, og du er nede ved fast bund, og du har en rimelig hastighed i vandet, ja, så kommer der jo ingen grødeproblemer. Nej. Man kunne godt få den tanke, når man ser på dine billeder deroppe. Ham ingeniøren der, har han lavet det vandløb for stort, for bredt? Er det derfor, der er kommet så meget grøde? Altså, hvor har vi balancen? Det må der være nogen, der har forsket i. Ja. For det er jo det, vi kan gøre noget ved. Ja, der er nogen, der har en mening om, at hvis man laver strømrendeskæring i et vandløb, så har man et vandløb, der er så bredt, og så skærer man en strømrende, der er så bred. Og så øger man vandhastigheden, fordi vandet har bare en smallere vej at passere på, og så øger man vandhastigheden, og så holder vandet selv den der strømrende ren, og holder også bunden ren. Og det er en fin antagelse, men den holder bare kun begrænset stik i virkeligheden, fordi det, der gør, hvor hurtigt vandet løber, det er ikke, hvor meget plads det har at løbe på. Jo mindre plads det får, så holder omgivelserne på det, jo langsommere løber det. Og det eneste, der får det til at løbe hurtigere, det er, at man ændrer på hældningen på vandspejlet. Det vil sige, hvis vi tegner et længdeprofil her og et tværprofil her, hvis så man starter med det her udgangspunktet, og så stod vandet her, og det er også det, der er meningen, det står måske en halv meter højt hele vejen, 0,5 meter i den ene ende og 0,5 meter i den anden ende. Hvis så man lader noget grøde stå her og skærer en strømrende, fordi man har en forkert teori om, at så render vandet hurtigere, så sker det, at du indsnæver vejen, og det, der sker, det er, at du får en stuning heroppe, og så kommer det til at stå en meter højt her, og en halv meter hernede, 1,0 i stedet for, og så får du et større vandspejlsfald, og fordi du får et større vandspejlsfald, så får du en større hastighed. Og det er øget vandspejlsfald, det er kun fordi, du stuer vandet, men du har bare lavet et problem her, og det kan godt være, at du ikke vil vedkende dig problemet, det problem har du. Og derfor så det der med strømrendeskæring og at vandløbene er blevet på brede, det er ikke rigtigt. Altså, det der er helt afgørende, det er, kan det her vandløb, kan det erodere, eller kan det ikke erodere? Og hvis det er et kunstigt vandløb, der ikke kan erodere, og det tjekker man ved at se, om der er plader nede i det. Hvis der er plader nede i det, jamen så er det bare et vandløb, der skal vedligeholdes, og det skal vedligeholdes efter min opfattelse ved oprensning af det der sediment. Det er klart, at når man skærer meget grøde, og man gør det mange år i træk, så kan man risikere, at man får sådan en invasiv art som pindsvineknop, der bare gror som pokker. Og det er problematisk. Og de der grødeskæringer, man går og laver, de er problematiske, fordi de fører ikke imod målet. Nogle af de ting, jeg ved, at man kan gøre, det er, at man kan skygge. Skygge, det er et rigtig godt princip. Hvis man kørte ud med en majekurv og lige tog lidt rødder med op, og tog lidt af det der slam med op, der ikke skulle ligge der, det vil også garanteret være et rigtig godt princip. Det tror jeg, det vil. Jeg ved, at Danske Vandløb har kommet med en opgave ind til de kloge folk inde på KU Science, og en hel gruppe, de har fået nedsat en arbejdsgruppe, er det ikke sådan, Torben? En arbejdsgruppe, som har udarbejdet et forslag til en ny måde at forvalte vandløb på, hvor man sådan set ikke har nogen grødeskæringskrav, man har nogle andre krav, man skal leve op til. Og jeg er overbevist om, at man kan lave en vandløbsforvaltning, som både tilgodeser miljøet meget bedre, end vi gør nu, og også tilgodeser afvanding meget bedre. Og så var der et spørgsmål der. Ja, nu snakkede du om, at omkring 82, der kunne det tage det vand, det skulle tage. Så var der et spørgsmål omkring, hvordan man gjorde det mest effektivt, og ikke skulle efter det, og spilde for mange kroner. Ja. Hvordan gjorde man i 82? Ja, man kører ud med en majekur på en randgrav, den er 4 meter bred, eller sådan en lille bæltekører, de er meget mere effektive nu, end de var. Og så siger man til åmanden, det er sådan, hvis man spørger en åmand, det er jo dem, der ved allermest om det her, hvis man spørger en åmand ad, han er overhovedet ikke i tvivl. Han er overhovedet ikke i tvivl, hvordan man får det der til at løbe. Og man kunne bare gå ud til de der åmand, altså vandløbsentreprenører, og sige til dem, i stedet for en kontrakt, hvor der står, at I skal lave en dårlig grødeskæring 2 gange om året, så vil vi ikke mere. Nu vil vi have, at vandet skal kunne løbe, og miljøet skal være bedst muligt. Så vil han køre ud med sin lille majekurv, 4 meter bredt, og så klipper han det der grøde, der ikke skal være der, og han klipper en rende. Hvis han nu ved, at hvis ikke vandet kan rende om en måned, fordi det er grødet til, jamen så gør han ikke sådan noget. Så klipper han det sådan, så det bliver væk, ikke også? Og så får han det der klippet, og fordi det ikke er nogen polakker med en håndskovl, så er det også billigere. Jeg skal garantere, at det kunne fungere. I kunne prøve, lav et forsøgsvandløb. Hver kommune, lav et forsøgsvandløb, og så se, om det virker eller ej. Sig til åmanden, nu kigger vi den anden vej. Du skal bare sørge for 2 ting. Der skal være flest mulige øret her, og vand, det skal kunne løbe væk. Ja, og nu kan jeg kan se på Torkild, at jeg har ikke så meget spørgetid mere. Ja. Det er jo gået galt, efter at offentlige myndigheder har overtaget vedligeholdelsen af vandløbene. Jeg har levet i så mange år, jeg kan huske, da vi rensede vores bække med skoven, det var, jeg tror, det var juli, oktober, og der var de i orden.
Hvis vi kører lige syd for grænsen, ja. Hvorfor er vandløbene i orden dernede? Der har man en vandløbslov, hvor det indgår, at lodsejerne selv vil lige holde dem efter gældende regler. Og de er lige så flot, og de er rene, og profilerne er skåret, og de har stort set ingen problemer. Hvorfor skal det være så vanskeligt i Danmark det hele? Ja, men det er jo fordi, du lever i et andet land jo. Så skal vi have grænsen op til Kongeåen igen. Ja. Ja. Jeg har lige tre slides mere, tror jeg. Dem kan vi lige løbe igennem, og så tror jeg, vi lige tager diskussionen. Altså, vandløbslovens paragraf 1, stykke 1, den sagde, at denne lov tilstræbes at sikre, at vandløb kan benyttes til afledning af vand, navnlig overfladevand, spildevand og drænvand. Så spørger jeg dem, der er kommunalpolitikere her, lever I i jeres kommune fuldt og helt op til det der? Lever I op til vandløbslovens paragraf 1, stykke 1? Og lever I op til vandløbslovens paragraf 27, det var der, hvor der stod, at vandløb de skulle vedligeholdes, sådan så vandløbføringsevnen den ikke bliver forandret. Dem deroppe i Åmoseå, de havde jo ikke levet op til paragraf 27. Og hvis ikke det er sådan, hvordan løser vi så det problem? Så det er sådan et oplæg til en lille snak her rundt om bordene, og jeg begynder at tie stille. Og det næste det er, jeg er nødt til at spørge jer, hvilke kompetencer har vandløbsforvaltningen i din kommune? Og nu skal der ikke være noget som helst ondt ord, om nogen som helst folk eller kompetenceklynger. Men i forhold til vandløbslovens paragraf 1, stykke 1, hvilke kompetencer findes der så i jeres kommune til at sikre, at man overholder det? Og med kompetencer, der mener jeg vilje og evne. Og hvilke kompetencer findes der i forhold til vandløbslovens paragraf 1, stykke 2? Det er så vigtigt, at I forholder jer til det her. Og jeg vil våge det i en øje, at der findes rigtig, rigtig mange kommuner, hvor der findes rigtig store kompetencer til at overholde stykke 2. Men jeg vil også våge det øje, at der findes rigtig mange kommuner, hvor der ikke er så store kompetencer til at overholde stykke 1. Muligvis har de ikke viljen, og jeg er meget, meget usikker på, hvorvidt de har evnen. De har i hvert fald ikke en uddannelse til. Der er rigtig, rigtig mange, der ikke har en uddannelse til det. Og hvis I har et kompetenceproblem henne på jeres kommunekontor, hvad skal I så gøre ved det? Altså, hvis der er noget, der kører lidt dårligt, hvad skal man så gøre? Smør motoren, ikke også? Så må man tilføre noget mere kompetencekraft. Ikke? Det her, det er diskussionsoplægget. Den der lever I op til paragraf 1, stykke 1, lever I op til paragraf 27, hvordan løser jeg de problemer, der er? Og den der, det er diskussionsomlægget. Har I de rigtige kompetencer i jeres kommune? Og hvis ikke I har, hvad vil I så gøre ved det? Oversvømmelse og misvækst, det er et politisk valg. Og efter min opfattelse, så er det ikke et politisk valg, der er truffet i Folketinget. Fordi Folketinget de har vedtaget noget andet. Og det her, det er et billede, jeg låner af en forening, der hedder Bæredygtig Landbrug. Jeg synes, det er et rigtig, rigtig godt billede, fordi det er lige nøjagtigt politisk besluttet oversvømmelse. Prøv at se. De har et svømmebassin herude, og de har slet ikke brug for det. De kan bare svømme lige, hvor de vil. Og det er totalt tåbeligt. Og herude, der er maltbyg, og det bliver maltet lige der, hvor det er dyrket. Og det er også totalt tåbeligt. Det der, det er sådan noget ressourcesvineri, og det har ingen mening. Og det har ikke engang noget miljøformål. Det er også noget miljøsvineri, det der. Og hernede, der har vi det der vandløb, som ikke er blevet passet. Der er et eller andet galt, fordi ellers så var det der aldrig sket. Det var på Lolland i 2011. I år er det så i Nordjylland her i 2014. Og en eller anden dag, sidst gang i 11, der var det også her i Sønderjylland. Og det kommer rundt til os alle sammen. Ja, nu bliver det sådan, at jeg svarer på de spørgsmål, som Torkild Fink han peger på. Du er ordstyrer, og så svarer jeg, og så holder jeg op med at svare, når du siger nu min taletid forbi. Er der noget? Jeg starter lige med at spørge, var der noget af det, jeg har sagt, der var uklart? Nej. Tak. Vi starter bare af. Ja, Hans Pedersen Schmidt, og jeg kommer fra Sønderjysk Landboforening. Og jeg er meget enig med det, som Ufærd han sagde, at man kunne finde en intelligent måde, som man ikke skulle bruge flere ressourcer, som højt nødvendigt for at holde vandløb. Det var da et godt formål, hvis man kunne det. Så skal jeg også sige, at det er jo ikke uden problem, eller udfordring, som siger. Hvis nu jeg kigger på vores forening som sådan, som vi jo dækker, eller hvor vi har meget repræsenteret i Tønder og Harstad og Vejen, og en lille smule i Kolding, med at formalisere samarbejde omkring nogle af de ting her. Jeg vil ikke have det om ro endnu, men det får vi, og vi har startet op over, og fortsat så er det nytår.
Det er forskellige vis, hvordan vi organiserer i kommunen, fordi vi får forskellige udfordringer ude i det åbne land. Det er for at forskelligt, hvordan vi deltager politisk og også fagligt fra vores forening sige, er, fordi kommunerne er forskelligt organiseret. Det er jo også deltag, vi er aktive i Sønderjyske Vandløb. Det er forholdsvis omkring teknik. Men det er også min opfattelse og min oplevelse, at til gode se miljøet fuldstændig, og til gode se afvandingen fuldstændig. Jeg skal bare se her. Her har vi jordfladen, og her har vi et vandløb, og det er rigtig dødssyg, kedelig afvandingsgrøft, og den har kommunen desværre fået pligten til at holde i orden, ikke også? Og her har vi så et vandspejl, som skal være her, og det er der. Og så kommer der noget pindsvineknop, og det er noget frygteligt noget, og så står vandspejlet her, og så råber og skriger bønderne, og hvis det bliver rigtig galt, så står vandspejlet her, og så er det noget rigtig, rigtig skidt. Hvis nu man sagde, nu løser vi det her problem en gang for alle, vi løser det fuldstændig, totalt, en gang for alle, og så går vi hjem, og så kommer vi igen om 30 års tid, så tog man lige en gravemaskine, det koster heldigvis ikke ret meget med gravemaskiner nu til dag, det gjorde det dengang, de gravede det der vandløb. De gravede det nøjagtigt lige så stort, som det skulle være, og de var ikke så forudseende, at de kunne sige, nej, men der om 30 års tid, så bliver der en masse bøvl, så nu gravede det lige for stort. De gravede det med en håndskovl, de synes, det var stort arbejde, derfor blev det lige nøjagtigt dybt nok, og drænen det sidder her. Det man så gør, det er, nu kører man ud med gravemaskinen, så tager man lige en skovlfuld her, og så tager man en skovlfuld her, og så tager man en skovlfuld her, så laver man et nyt vandløb dernede. Og det der, det hedder en mini-ådal. Den er fantastisk. Der er rigtig, rigtig meget godt med den. Og bønderne, de har afgivet de her 5 meter, de har også afgivet de her 5 meter, og det er helt ligegyldigt, for dem må de ikke dyrke alligevel, for der er jo kommet randzoner. Og så kommer deres dræn ud, det kommer ud her. Og det der sand, der plejer at komme ud i åen, som er noget skidt, det kommer ikke ud i åen mere, det kommer ud på ådalsbunden, den her lille kunstige ådalsbund. Og hernede, der kan stå alt det grøde, der bare vil, og det kan være, at det starter med at være pindsvineknop, og det kan være lige meget, fordi vandet det står hernede til, og man har lavet det så stort, så vandet kan være der, selvom det er fuld af pindsvineknop. Og det der, det koster lige den første dag, man skal lave det, men det, så kan man køre hjem i 20 år, ikke? Og så om 20 år, så ligger der så meget slam hernede, som man så kører ned og graver det op. Så kører det igen.